Altså, jeg ved ikke, om jeg selv vil gøre det. Det er jo et meget interessant koncept, som også er benyttet meget i en del sci-fi og så videre, fordi at man jo ligesom kigger på, hvordan ville samfundet udvikle sig, hvis vi fik den mulighed. Men altså, jeg er sådan, jeg vil nok kalde mig selv lidt en romantiker, så det der med at designe sit eget barn virker sådan meget kunstigt og ikke så meget kærlighed, som det virker som nu skal vi skabe det bedst mulige barn. Det synes jeg virker sådan lidt unaturligt på en eller anden måde, så jeg vil nok ikke gøre det, men Jo. så det er et svært spørgsmål, fordi der snakker man jo om en eller anden form for, hvad kan man sige, styret evolution. Altså vi fjerner ligesom alle de her sygdomme, som gør det svært for børn at leve. Altså der snakker man jo meget om etik og moral. Altså er det okay at gøre sådan noget? Jeg vil gerne kunne sige, at jeg ikke vil gøre det, fordi det er moralsk forkert, men det ved jeg ikke, om jeg kan sige. Det er lidt svært at holde sig til, men i sidste ende, hvis det er et eller andet stort, så vil jeg nok overveje det stærkt i hvert fald. Altså, jeg ser ikke nogen grund til at ændre barnets køn. Jeg synes faktisk, det er en anelse ulækkert, hvis man vælger at gøre det. Så nej, det vil jeg ikke. Men jeg ser heller ikke, hvordan man skulle kunne det, men så igen, det er også fremtidsteknologi, vi snakker om her. Eller, ja. Altså, jeg ved ikke rigtigt. Jeg synes bare, det virker meget unaturligt at skulle gøre sådan. Altså, jeg ved det ikke. Jeg mener bare, at man burde kunne acceptere sit barn sådan, som det er. Ja. Altså, lige i det tilfælde, så tror jeg nok godt, jeg ville. Men det er så ikke for mit eget skyld. Min egen skyld, man skal med for barnets. Nej, altså, det kunne jeg bare ikke, fordi at jeg er også opvokset i en religiøs familie, hvor vi har fået at vide, at man bare skal tage det sådan, acceptere det sådan, som det er, fordi Gud har en mening med alt. Og ja. Nej, og det er igen der, det spiller ind, hvor min religion kommer ind. Fordi at, ja, det er bare imod, hvad vi står for. Så ja. Altså, jeg synes egentlig, at det er fint nok, fordi at det er jo ikke mit problem, hvis nogen, jeg ser på gaden, har valgt at ændre deres barn til sådan, som de kan lide det. Jeg synes ikke, man skal blande sig i andres interesser. Hvis det var en sygdom, så ja, det kunne jeg helt sikkert finde på, fordi der er ikke nogen af os, som får noget ud af, at hvis mit barn har en sygdom, det gør mit barn heller ikke. Det ved jeg ikke endnu, men det kan være, at jeg får lyst til det, når tiden kommer. Jo, måske altså, men det vil også lidt komme an på situationen på det tidspunkt. Jo, for eksempel, hvis min kone rigtig gerne vil have en pige, så vil vi måske lige overveje, om behøver vi overhovedet ændre. Fordi så vil vi jo få, så vil i hvert fald den ene af os få sit ønske, ikke hvad det blev.